alle mine drenge i dobbelt A. 9 kilo baby baby. Yup. OAB, VS, Vestmauren. I ved godt, den stadig ikke har glemt jer. Jeg har bare lidt travlt med alt det her business, jeg render og laver mig, ikke? Som om jeg har glemt, hvor jeg kommer fra, det tror jeg ikke. Jeg klæder mig stadigvæk sydøst i Aalborg, ikke? For hver fucking blok kender jeg nogen, og jeg tager stadigvæk sekseren til endestationen og dukker femmer ned i klubben. Sammen med det og Dr. P kører stadigvæk lidt business, sådan er det. Og alle stederne i Norden, de er spændt op. Hele vejen fra Nørre Nutten ud til Svanstrup. Hvad det er stedet, hvor hun er klar, hvor du kan rafle om fadøl på hver en bar. Og det er det bedste fucking sted i min turplan, for så skal pappa trykke den af med Mark Urban. Hey homie, tillykke med dit ægteskab. Hils din kone og sig, hun har en mand dernede for alt. Det er alle drengene derop til vi ses igen. Hold det fucking ned og smadre hele pisset af. Og alle